Skal vi sgu kære dronning Margrethe? Ja, det skal vi nok. Nu har vi ikke sådan et flotte sejl mere, men det er der fungerer. Det er glimrende. Det er en god idé. Du kan godt huske hendes opvarmning, den med Alicat. 1, 2, 3, 4, 5. Og sådan. Ja. Og den lavede hun jo til sin 80-års fødselsdag, hvor vi alle sammen skulle op og stå, dronning og alle, og jeg kunne Frederik og Jorgen, alle var med, og det der, alle skulle op, så sagde hun, og så fik hun jo Bent Fabricius til at gå op med klaveret og spille Alicat. Det var så skønt. Og ørestikkerne er vores 5-årsnål, og jeg fik noget at få den anden. Ja, det er det. Vi var jo så vant til dronningen. Jeg var jo 4 år, da jeg startede, så vi var jo så vant til at omgås dronningen. Men da Bent Fabricius Bjerre var her, der vidste slet ikke, hvad jeg skulle gøre mig selv.